Så, Lone er ved at falde ned. Hun drejer lige på det sidste lamper. Ja. Hej med jer. Og velkommen til Stof & Syns live med Fiber Mood 30 i fuld fokus. Der kommer simpelthen til at være så meget på programmet i aften. Vi skal kigge på så mange spændende ting. Og vi skal have bladret igennem et blad og se på en masse stoffer. Jeg kan ikke lade være med at vise noget garn og fortælle om noget bånd og nogle knapper og noget. Jamen, der er så mange spændende ting. Så nu håber jeg, I stille og roligt tigger ind. Gerne lige give os besked, om I kan høre, hvad jeg siger. Det håber jeg, I kan. Og I må også gerne skrive, hvor I kommer fra. Det er så hyggeligt at se, hvorfra i Danmark I er med fra. Vi har været igennem en sommer, hvor mange har taget imod det, vi har sagt om at komme ind forbi og besøge os, når I kører igennem det danske sommerland. Hold op, hvor har der været mange forbi, og som lige så snart I trådt ind af det, og sagt, hej, det er mig fra Helsingør, eller hvor I nu er kommet fra, og hvor er det skønt. Vi nyder det, vi sætter pris på det. Og jeg skulle for øvrigt hilse fra Helle og Helle og Rita og Lise og Annemette og Lone sidder her med i aften. Hele flokken, de har fulgt med hele ugen med at bygge op til den her live. Det er herligt, at vi kan få lov at vise det her frem til jer. Lige nu er butikken jo fuldstændig pakket ind i stillads. Der bliver hamret og savet og malet og muret og hele baduljen på én gang. Så vi er lidt svære at finde lige nu, men heldigvis så finder I frem til os, fordi butikken buner. Jeg synes faktisk, jeg kan næsten ikke huske, at den har været så flot. Også bare fordi jeg selv er vild med alle de farver, der er. Det er simpelthen så flot et udvalg. Det må man godt sige. Det er min pralemop. Det er den butik, der ligger her i Skanderborg. Og det er det, I kan se på vores hjemmeside. Den er proppet med lækkerier. Og der er endda mere på vej. Puh. Nå. Er der nogen med? Det er der. Skal vi ikke lige dreje kameraet? Jo. Jeg synes, I skal lige have lov at se. Det er vi faktisk ikke får lov at se. Bare det, der lige er kommet ind i dag. Jeg drejer lige, kommer lige forbi noget lys. Se herovre bagved, der står der et kæmpe læs af fantastiske metervarer, som altså også flytter ind på hjemmesiden. Ej, det er jo egentlig lidt ledet at vise jer det, og så kan I egentlig ikke se det online. Men det kommer i næste uge engang, får vi tid til at få det ind. Så I får præsenteret en masse skønne ting her til aften. Og jeg synes simpelthen bare, at vi skal sætte i gang. Nu har jeg vist taget de der trådt vande i de der minutter til at få. Jamen, så kan jeg sige, at du har en pæn bluse på, et par pæne bukser på. Ej, hvor tak for det. Ja, og det vi godt. Har med fra Jylland, og vi har med fra Sjælland. Og jeg fra tror Jylland også, at jeg så noget Fyn et eller andet sted. Og jeg håber, der er lige så godt syvejr ude omkring hos jer, som det her, for det øser ned. Og hvad siger du så med at rette lidt på kameraet? Sådan. Det er godt. Er I klar til, at vi tager en rundtur igennem det her fantastiske blad, og som så medfølger en masse tillæg undervejs? Hvis det er første gang, du ser med, og du ikke har hørt om Fiber Mood, så vil jeg anbefale, at du går ind og ser vores video om, hvordan det her blad fungerer. Det vil simpelthen lave en film om, hvordan man tegner mønstre af, finder størrelser, sømmerum og alt det der. Så hvis det er nyt for dig at høre om det her Fiber Mood, så skal du huske at tjekke den film ud på vores YouTube. Og ellers, så vil Lone jo sidde her bagved og prøve at svare på jeres spørgsmål, nu når vi er live. Og så spiller hun spørgsmålet til mig, eller vi prøver at svare på det løbende på skrift også. Men der har jeg lige den der lille bitte ting, at vi er en lille smule forsinket, eller jeres spørgsmål er forsinket i forhold til, hvad Lene hun siger herinde ved mig. Så jeg har lige brug for, at hvis I spørger til den der bluse, Lene, hun lige viste. Så lige den så skal jeg lige have stribet lidt, bluse? Så skal eller? Jeg lige have lidt mere at vide, ja. End det, fordi ja. Ellers så er jeg en lille smule lost, fordi at vi er en lille smule forsinket på lyden. Yes. Men ellers godt. Vi sætter simpelthen i gang. Flot, frisk forside her på Fiber Mood 30. Frigivet i går. Brandvarmt. Vi har alle metervarerne, og jeg har sygt og sygt og sygt og sygt en hel masse. Så jeg kan vise jer, hvordan modellerne tager sig ud, når de er sygt op. Vi starter simpelthen på side et eller andet.
Det er sådan, i det her blad, der er det egentlig ligegyldigt, hvad side man er på. Vi starter med Delise. Delise er en spenser kjole med et meget dybt V. En flot, dyb V-udskæring, velegnet til at have over en enten rullekrav bluse eller en skjorte. Og den er vist i lidt forskellige opsyninger. Her er den i en lilla netop med rullekraven under. Sådan en lidt spenser model med en høj slis foran. Den brune model er lavet i sådan en mega flot kaffebrun. Er der nogen, der kan huske, hvor mange gange jeg sagde kaffebrun sidste vinter? Ja, det er der nogen, der kan. Ja, den har navlet sig fast, den kaffebrune, og er bare så meget med igen. Kaffebrun, kraftig jeans eller kraftig bomuldstvil kan man også kalde det, fordi der er jo ikke noget indigo jeans over det. Men sådan en fastvævet, kraftig udgave er brugt til Delise. Den vil også være super flot til bukser og jakke. Den anden udgave er sådan en lidt mere faldende stræk. Altså en vævet stof, men med stræk på både den ene og den anden led. Det der hedder en bistræk, fordi den strækker på begge leder i en flot auberginefarve. Så havde jeg lige en i dag, der sagde til mig, men altså den der V-udskæring, det kan jeg da ikke bruge til noget som helst. Og der vil jeg altså sige, det er ikke svært at forhøje den V-udskæring og bruge selve spensermodellen, og så lige tage V-udskæringen 5-10 cm højere op og lave en fin hals alligevel. Så det er jo det, der er så dejligt ved de her mønstre. De er rimelig nemme at lave et hack på, altså en forandring. Så har jeg et par stykker, der beder om at få lyden lidt højere, og vi kan desværre ikke gøre mere. Vi har gjort alt, hvad der er i vores magt herindefra nu, om at få lyden højere. Ja, til jer, der har problemer med lyden, prøv at lægge mærke til, om den er skruet helt op på jeres enten telefon eller iPad. Vi har fuld styrke på lyden. Jeg håber også, der er nogen, der bekræfter, at lyden er god nok. Så jer, der har udfordringer med lyden, så ligger den altså på jeres enten computer eller iPad, der skal skrues op for. Ja, vi kører videre, og ellers så er det her jo også et syn for øjnene, hvis det er, men det er selvfølgelig rarest at høre det hele. Og hende her kan jeg aldrig huske, om hun hedder Adina eller Abina. Hun hedder Abina. Abina, hun er sådan en lidt, jeg kalder det en forvokset slipover, en fin lille top, man har ud over igen skjorter og rullekraver, eller den kan også stå alene, den er kortærmet. Et flot, lidt rundt sadelærme, eller raglen ærme, et super fin facon, der er. En ting, der faktisk også er rigtig god ved Abina, det er, at den er virkelig oplagt til nybegyndere. Det er et meget simpelt mønster, den er lavet meget simpelt i halskanter og i oplægninger. Her har de syet den i de her Scuba Light kvaliteter, altså de her sweatshirt stoffer, som falder sådan lidt tungt. Jeg tillader mig også at kalde det for Mos-Mos-kvaliteten, hvis I kender firmaet Mos-Mos. De laver nogle pragtfulde både herre- og dame-bluser i den her kvalitet. Så den her lidt tunge interlock, det vil sige, at den er ens på begge sider. Der er ret maske på begge sider. Og så har den det der svampede grif, som gør, at den har lidt a la scuba. Her er det sådan en smuk kitfarve, altså sådan en lys sandfarvet. Og så er den også lavet i denne her fine farve, som, wow, den er tung. Den hedder orkidé. Orkidéfarven her er jo sådan en rødlig lilla farve. Så begge to her er sådan lidt finere sweatshirt udgaver til Abina. Men, nu skal jeg lige se, om der er flere billeder af Abina. Det er der ikke. Jeg vil forhøre lige sige, hvis I har cover stitch, så er Bina med fede cover stitch vendt om på raglandsømmene i det der skubber. Det ville være mega fedt. Jeg gik så i en helt anden retning her. Vi har lige fået italienerstoffer ind. Italienerstoffer, det betyder, at vi får varer fra øverste hylde af forskellige europæiske modehuse. Der er kommet den her vanvittigt smukke, ja, man har lyst til at sige efterårsnedfaldsblade her.
Det er en, faktisk er denne her vævet, og jeg var spændt på, om det gik til Abina, men den er vid nok. Det er ingen problem at komme i den. Halsen falder rigtig fint rundt, og den har altså det der flotte raglanærme, men det med sådan lidt blød bue. Det er en uld og mohair, den er lavet i, og den hedder Maxima. Har Lone fundet den? Mm. Ja. Usandsynlig smuk i det her. Den er altså vævet, men har altså sådan en flot struktur med de fine farver. Kan I godt fornemme farverne her? Og jeg vil sige, og det var faktisk en ting, jeg glemte at finde frem. Hvis der er nogen, der har glemt, at sin symaskine kan lave usynlig oplægning, så kan I altså godt gå hen og støve den der usynlige oplægningsfod af. Den hedder Hufaf nummer 3. Har du den i din faf? Det har du. Så skal du øve dig i at lave usynlig oplægning, for det er perfekt til de stoffer. Og til Husqvarna. Der var ingen trykfod. Vi finder en til Husqvarna. Der hedder den D. Her. Hvad så? Der. Vi ser den. Ja. Og det er altså til usynlig oplægning. Der findes en video. Ja, den finder jeg lige. Kan du huske det? Hvad det er for en? Hedder den ikke usynlig oplægning? Prøv at se. Om hvordan man laver usynlig oplægning. Usynlig oplægning er det, jeg har lavet her. På det nederste. Jeg synes jo, det er synd i sådan nogle smukke stoffer at få sådan en stikning henover, der sådan ødelægger den flotte vævning. Så her får vi altså nogle kanter, der ligesom løber ud i et, fordi man ikke kan se opsyningen. Det er med at få gang i de muligheder, som symaskinen den har. Ja. Og så har vi næste billede her, det er Leiko. Det er en fin lille bluse med bindebånd i taljen og en slis og ret store ærmer. Så sådan lidt et andet take på en skjortebluse. Leiko, den er syet i sådan en fin sprød. Der kommer lige nogle flere billeder her. Ups. Klassisk skjortestof. Bomuld. Og her i en sød, hvid og sådan lilla, lavendel lilla strib. Som kommer til at gå igen, så den får lige lov at blive liggende her. Og læg lige mærke til igen farvesammensætningen. Vi har hvid og lilla, og så er det sørme sat til en brun fløjlsnederdel her. Så kommer vi til forsidemodellen, som er Jessa. Og vi har diskuteret meget de dage her, er det en frakke eller er det en kjole? Det er en kjole, som har bindebånd, indsnit og så sådan en flot dyb halsudskæring. Ærmet er ud i et, altså flagermusærme, og så er der slået knapper i. Og det giver sådan en fuldfashioneret oplevelse, at knapperne ligesom går ud i et med stoffet. Den er også lavet i en fløjl her. Og jeg ser den også som en kort udgave, som en jakke, sådan en lidt kimono-jakke. Det kommer nok, den får vi nok sygt op på et tidspunkt. Det kan jeg mærke, det kribler i mine fingre. Det den er lavet i, vi rykker lige på alle de sjove venner her. Der er smukke kanin. Det er denne her fine lyse fløjl, som er sådan en kitfarvet. Den er ikke kridhvid, men den er sådan lige helt perlemorsagtig. Og så sådan mellemriflet. Så det har de lavet kjolen i. Eller denne her super flotte, friske, grønne farve. Det er den samme bomulds tvil, som den kaffebrune, vi startede med at se. Og der er virkelig smæk på farverne her. Hvis man skulle have bæltespænder i, så har vi
Og de er dog ikke på nettet endnu. Men vi har lige fundet de her fine forskellige kokosspænder frem, som kan matche til bæltet. Når I for eksempel skulle sy sådan en som Jessa og få brug for slåede knapper, så er det muligt selvfølgelig at komme herind forbi butikken, finde stoffet og sige, at jeg vil gerne have knapper til, der passer i stoffet. Så laver vi dem. Hvis du køber online, så kan du simpelthen lægge knapperne i kurv med det samme. Og så skriver man, jeg vil gerne bede om 7 knapper i Jessa Green, eller hvad nu stoffet hedder. Og så laver vi knapperne, så de følger med ordren hjem med det samme. Så muligheden for at få knapper, der fuldstændig matcher dit stof, er ved at vælge de slåede knapper, samtidig med at du vælger stoffet. Så har vi lige en lille husker her. Jeg fik lige et vink med en vognstang. Fordi når I nu sidder og følger med der, og det kribler lidt i fingrene for at komme i gang, så skal det selvfølgelig også være mulighed for at handle lidt med lidt rabat. Så hvis I bliver fristet af vores garn i aften, eller vores stof, eller strikkekit, så når man putter dem i kurv, og efterfølgende skriver smukt bindestreg efterår i rabatkode, så får man 10% på de 3 produktgrupper. Ikke hvis varerne er sat ned i forvejen. Så smukt bindestreg efterår, og det er ligegyldigt om det er store eller små bogstaver man skriver med, og det er ud i en kører, det er vigtigt at huske bindestregen. Det udløser rabatkoden, og den kører frem til den 29. september 23.59. Så det skal I huske at benytte jer af. Og kommer I her ind i butikken og handler, så siger I det samme kodeord. Så starter der en fanfare og noget fyrværkeri, og det gør der overhovedet ikke. Men så får I i hvert fald også rabatten. Ja, næste billede her er nogle vanvittigt smukke bukser, der hedder Bliss. Og det er slå-om bukser. Det er simpelthen det ene forstykke er lavet med sådan en slå-om effekt, som giver sådan en asymmetrisk linje, og det ligner jo, at der er en nederdel indbygget i bukserne. Den første, jeg lige kom forbi her, er sørme kaffebrun. Smuk, smuk kaffebrun. Eller en meget flot aubergine her. Og stofferne er, det er så en lidt mere faldende kvalitet, så den skal ikke laves i sådan helt kraftige cowboy ting. Her er det sådan en flot, tung kvalitet, som er i viskose og polyester, som altså vil give det der flotte linje af det der omslag. Og ellers er det den samme auberginefarve, som vi så før til kjolen, der også er flot til bukserne. Det skal siges, det der med skørt hen over bukser, det har vi altså luret lidt på hen over sommeren. Og i Fibermood, hvad nummer var det? Det var 29, ja, det er foregående. Der var der de her små shorts. Vi finder dem lige her. Små korte shorts med et lille skørt på. Der ligner egentlig en lille tennis nederdel. De her. Og fordi vi var lidt utålmodige på at lave bukser med skørt, så forlængede vi simpelthen trådretningslinjen på mønstret. Og så lagde til og fik en langt bukseben ud af. Det kan man sagtens gøre. Og på den måde lavede vi de her bukser med det her skørt. Det går så klart, vi er faktisk 100 med lige nu. Er vi 100 mennesker med? Mm-hmm. Ej, hvor er det herligt at høre. Super dejligt. Lone, du skal vide, hvad det her stof hedder. Det skal jeg. Og det hedder. Jeg løfter dem lige om lidt. Triangolo. Og den er i 2 farver. Det er en super små, jeg kalder det damaskvævet. Jeg tror egentlig også, det vil være flot til en du. Damaskvævet bomuld. Så flot et spil. Og den er i denne her kaffebrune farve. Læg lige mærke til, at vi har en gedeskinsknap på. Og altså det her løse skørt, som ligger ind over buksen.
Det var faktisk sidste gang, vi havde live, der var en, der kom med en opfordring til, om ikke vi kunne vise dem her i en lang udgave. Det greb vi. Og den anden farve, det flotte stof her i, er denne her flotte blækblå. Eller maveblå, har jeg lyst til at sige. Også flot med vævningen her. Så det er et stykke stof, der er velegnet til jakker og bukser og nederdelen. Ja, hov. Nu kom der lige så nogle venner frem her og drillet. De her populære får, de små filtede får, som vi får i en, som vi får fra Nepal, de kommer fra en uldproduktion af trøjer, og hvor restulden bliver brugt til at lave de her små får. De er endelig kommet igen. I lang tid har de været udsolgt i de her flerfarvede udgaver, men nu er de at finde igen. De driller os mange gange i løbet af dagen rundt omkring i butikken. Så rykker vi videre til en flot skjortekjole. Jeg skal lige høre, fordi jeg kan faktisk ikke se anden, end at det sidste, jeg har lagt på, det er Jessa White Fiber Mood. Kan I se, at jeg har lagt andre ting op i kommentarsporet? Nå, nogle efterlyser, om I kan se hendes kommentar. Det kan være, der er nogen, der har lukket, for du må kommentere. Sker der nogen, der ikke vil være nogle gange kunne jeg godt tænke mig det her. Hov, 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 hov. Ja. Må jeg godt snakke lidt videre imens? Ja. Ja. Ildri. Det skal jo siges sig, jeg bryder lige af. Hvis I går ind på vores hjemmeside, metervarer, og trykker Fibermood, så ligger alt det, I ser af Fibermood-stofferne i én køre. Det, som I vil skulle lede lidt efter, det er de der alternative stoffer, jeg har valgt at sy noget af det op i. Fantastisk. Det virker. Jeg har fået en helt masse nye kommentarer. Det er jeg godt. Jeg var gået i stå. Det var godt. Lone er klar igen. Ildri er sådan en meget fin skjortekjole. Flot krave, som Fibermood er kendt for. De forstår at lave stand og krave. Og så er der faktisk, hvad er det nu, det hedder? Skjult knap. Hvad hedder det? Skjul knapstolpe. Hedder det skjul knapstolpe? Det hedder det ikke. Man kan ikke se knapperne. De ligger indenunder, og det skal jeg vise jer lige om lidt. Der er også lidt lommer på, og så er den sådan lidt loose. Den ligger lige lidt ud over skulderen, og har en pæn bredde. Den er sydt op i to vidt forskellige udgaver, det kan vi jo godt lide. Fordi her er et hack, hvor det bliver til en stor skjorte, og den er faktisk lavet i en fræk gul farve, og så med trykknapper. I ser lige først det smukke, smukke stykke stof, den første skjortekjole var sygt op i. En jacquard-vævet, og en jacquard-vævet er jo fordi mønstret er vævet ind, så der er ikke flere end én farve her i stoffet, men så er mønstret vævet ind i en flot efterårsfarve her. Det var den ene skjortekjole. Så kommer frækker den her i form af den her lemon curd her. Det er virkelig bare en flot og fræk gul farve. Der hvor den gule sådan lige slinger i og går over i og bliver syregrøn, så gul er denne her. Og det er den fine babyfløjl. Så det er store skjorten, der er lavet i denne her farve. Og der var jo så sat trykknapper i. Og da jeg så, der var trykknapper i, og vi snakkede om, hvad vi skulle vise jer, så greb jeg jo fat i Creative Vario Tool. Var der nogen af jer, der så den i aftes? Den blev faktisk præsenteret på Danmarks næste tøjdesigner. Der var den her med i programmet. Ikke lige den her, men en med en til. En af de pigerne, der var med af designeren, hun sad og satte trykknapperne i på hendes design med denne her. Og lige kort efter kom der et blik, hvor herren, der var med, den friske gut, der havde lavet en masse flot design, og han sad og hamrede løs. Og jeg tror, I kender det der med, når man hamrer, hvordan det kan skride, og han var presset i tid. Så han skal ønske sig sådan en god ven her til at sætte trykknapper i. Det går altså som en leg, når man skal trykke de trykknapper i. Stabilt og ensartet, og de kommer til at sidde flot. Så der er jo et kæmpe udvalg af forskellige trykknapper. Og det giver jo altså skjorten et helt andet præg, at det er trykknapper frem for slåede knapper eller fine knapper.
Men nu skal I have lov at se den sygt op, Ildrig. Og den hedder noget med seagrass. Lone, den hedder abstrakt. A-B-S-trakt. Ja. Virkelig en flot model. Og her i en lækker viskose. Ærmerne er sådan let vine, lige på kanten til, at jeg vil kalde det en trompetærme. Det falder meget klædeligt, når det er på. Også fordi skulderen er så lige med det ærme, der kommer til hernede, så sidder det meget fint ud, at ærmet har lidt vinde. Et fint læg bagpå, og lommer med lommeklapper, og så den her skjult klaplukning. Den putter sig herinde bagved. Lone, du skal lige kigge med, om jeg... Det er fint. Ja, så her ligger knapperne, og der er en fin vejledning i, hvordan man får lavet den her skjulte klaplukning. Jeg kunne så ikke lade være, fordi jeg synes jo lige, der skulle lige en enkelt knap, der råbte lidt højt. Kan man se den her? Ja. Fin lille simmelig knap her, oppe i den øverste stand. Et meget smukt stykke stof. Og det, jeg synes, jeg kan mærke, hvis jeg skal have den på, tror jeg, jeg skal have den på med bælte. Men den er jo flot på mange måder, med lange støvler til osv. Den kan også bruges åben til de flotte høje piger. Vil den også være flot som en åbenstående, sådan lidt let jakkeagtig. Virkelig fin model. De der bling-bling-knapper. Der skal ikke være så mange af dem, for de råber højt af sig selv. Men de er altså i nogle smukke farver her. Og de giver altså lige prikken over i'et. Og vi har lige fået anbefalingen af Creative Fire 2. Nå, der er en, der kender Creative Fire 2. Det er vores kunder, ja. Det er godt. Det er dejligt. Ja. Så skal jeg lige sige, når man har sådan en kjole på, og om lidt, så skal vi have nogle kraftigere strømper på, så kan man jo godt synes, at det kommer til at hænge lidt i strømperne. Så har vi lige fået fyldt lagerne op igen med vores antistatiske for. Og det er simpelthen sådan en jersey for, som i ordets betydning er antistatisk, så du får ikke det der klister og sugende effekt. Så sådan et lille skørt, bare med en let elastik i taljen, og gør så lidt ved det som overhovedet muligt. Det skal jo ikke fylde noget. Det er altså rart at kan tage under nederdele, også fløjels nederdele og sådan noget. Det kan godt blive sådan lidt modstridende. Den er i nude, som denne her hedder, og i sort og hvid, tror jeg. Og kan jeg også se, vi der er i lysgrå også. Nå, okay. Ja. Ja. Vi skal også lige slå et slag for vores kursusplan. Nu skal vi efterhånden folde den lidt ned. Men næste ting, der er på vores kursusplan, det er næste fredag. Der har vi kend dine trykfødder. Kend dine trykfødder, det står lidt for, at vi skal grave lidt i de trykfødder, der følger med symaskinen, og få det ud af det. For eksempel, nu har vi lige snakket om usynlig oplægning. Det er også måske for dig, der har været på vores kend dine symaskine herinde, og være med til den der aha-oplevelse, det var at være på sådan et kursus, så kan det her godt kaldes for kend din symaskine hold 2. Fordi vi graver bare lige lidt dybere og strækker os lidt længere ud i at bruge lidt forskellige trykfødder. Og projektet, vi skal lave, er sådan en fin lille grydelap-agtig ting, hvor vi kommer omkring en hel masse gode ting på symaskinen. Så der er nogle få pladser endnu på kend din trykfødder, og det er den 4. oktober 14.30 til 17.30. Og ellers kan I se hele tiden følge med i vores aktivitetsplan. Den er altid øverst inde på vores hjemmeside. Så vil jeg lige svare Liselotte, at vi kender ikke Camp Press, men vi ved, at den her Creative Vario Tool er super let at bruge. Ja. Så skal vi have fat i Fausta. Og der har vi gang i en lægget nederdel. Store læg hele vejen rundt, simpelthen nærmest som plisseret. Man altså presser sygt ned i lægene, og så kan man jo vælge, om man vil presse hele vejen igennem, eller den skal stå levende i bunden. To vidt forskellige stykker stof er den lavet i. Begge taget fra den citron-gul-grønne hylde. Den ene er igen den flotte jacquard-vævet. Denne her. Og vi er igen i den, hvor vi nu er over i den grønne tone af det her syregule univers. Flot spil her til den lækkede nederdel. Og den anden, den er lavet i
er den, som forsidemodellen også er lavet i, den kraftige bomuldsfil. Og hvis man skal have gang i at lave den her læggede nederdel, så skal man huske, at den bedste ven, det er strygelinealen. Når man skal have lagt de her læg ind, så har man simpelthen linealen og kan lægge stoffet ind til, og du kan bare køre strygejernen ud over linealen, så man får nogle flotte læg. Så husk at bruge strygejernet og strygelinealen til, når I skal presse læg. Næste skud på stammen. Hov, det passer ikke. Den kom også her i fløjl. Den er sandelig også lavet i sådan en kitfarvet babyfløjl. Så den er vidt omkring i materialevand. Det er denne her fine, riflede babyfløjl. Så er der altså virkelig en sjov bluse her. Carline, eller Carline. Det er en effektbluse, ja. Det er i hvert fald et ærme med meget effekt. Knapper hele vejen ned af det ene ærme, og en skulder, der dropper lidt. Og der hænger altså en tynd strop, der er syet i blusen, hen over den ene skulder. Virkelig en sjov og festlig bluse. Her lavet i en sød køkkentern. Og her igen en saftig grøn farve. Virkelig sjove detaljer, der er på modellen her. Her har vi den i køkkenternen, som er en af de her lidt krabbede begge bølgetern. Det vil også være super hyggeligt til en skjorte. Og ternfarven er umiddelbart grå, men med en undertone af lidt sart grønt, og så den råhvide. Og så et sjovt stykke stof her, som er bæk- og bølgeagtigt, men har to sådan lidt forskellige strukturer på ret og vrang. Og det får man jo så at se, fordi at den vælter ligesom den ene side ud hen over skulderen. Spændende model. Så kommer vi til jakkerne, og det er Elsie, som er en helt klassisk dynejakke. Helt lige påsat ærme, lige ståkrave, lidt skrålommer, og så en lynlås, der går op igennem i midten der. Og lidt elastik i ærmerne. Denne her, som ser helt hvid ud på billedet, skal jeg vise jer, den har et fint, sart print. Og den er også lavet i denne her flotte udgave, hvor der er sådan lidt mere spættede farver i printene. Så har de også hækket den, så den er blevet til en vest. Så et enkelt grundmønster til alle mulige sjove. Altså jeg kan hente de første 10 forskellige stoffer, der vil være smart til den model. Bouclé, pels, lyserød pels, Chewbacca pels. Chewbacca, det er ham der fra Star Wars. Den har vi fået som pels. Der er leopard bouclé, der er så mange muligheder til den der enkle jakke. Den kan, oh ja, velurkviltene vil være mega flotte. Scroll ned igennem vores nyheder og se. Vi har en velurkvilt, sort velur med pink blomster, der er kvildet. Mega smart til den der. Her kommer... Jeg kan se nogle af de hemmelige herovre, der også vil være smart. Ja, der er også nogle af de hemmelige, der vil være meget flotte. Vi har lige fået silkevelure, altså rigtig silkevelure. Det er monsterflot. Det vil også være fint til sådan en jakke. Her, jeg ved ikke, kan man fornemme farven? Jamen, ja. Det her, det er ikke for at tale stoffet ned, men for at give jer fornemmelsen af, hvordan det ser ud. Så var der en af pigerne, der sagde, det ligner, når mændene de har tisset ude i sneen. Så den er jo altså hvid i bunden, og så er der sådan noget gul stænk. Og det er smart. Og jeg kan se jakken. Jeg vil lave den med en sort lynlås med sølvtænder, og så vil jeg sætte sådan en lidt kraftig lyserøde kanter på, så den lige fik noget spark rundt i kanterne. Men fin og sart i udtrykket. Og kvilten synes jeg også er rigtig lækker. Det er ikke Michelin-kvilt. Altså den er smidig og ikke for voldsomt tyk, men alligevel flot med de her brede kanaler. Yvonne, du skal være så hjertelig velkommen her. Yvonne? Ja.
Yvonne, hun vil simpelthen så gerne op og besøge os. Ej, det er godt. Vi glæder os til, at du kommer, Yvonne. Og lige så du kommer ind op ad døren, så råber du nu, hej, jeg hedder Yvonne. Ej, I er alle sammen velkommen, og det er herligt, I har tid at komme forbi ind imellem. Her kommer lige den anden kvilt. Den er sart lilla, lavendel lilla, og med sådan nogle lidt rustrøde pletter på. Også kvildet bredt på tværs her. Og så er jeg nødt til at sige nu, fordi nu kommer efterhånden et helt pres. De vil simpelthen vide, hvad dine bukser og din bluse der er i, og jeg er sikker på, at det kommer. Det gør det. Det kommer. Mm. Ja, vi kommer til modellerne lige om lidt. Jeg skal lige skynde jer at vise jer denne her. Også et sjovt, specielt stykke stof. Det ligner lidt plissé. Og det er også sådan, som om man kan trække det lidt ud, men det er ikke helt rigtig plissé. Det var det, vesten var lavet i. Og der er mange, der kan bære den her farve. Jeg kan ikke. Og jeg kan ikke lade være med at kalde den salamisk kødpålæg. For det er lige præcis den farve, den er. Og den er mega flot til mange. Så kommer vi til min bluse, som hedder Kimia. Og det er da noget værre rod. Den er i hvert fald mega sjov at sy. Fordi der sker altså lige lidt, der ikke bare lige kører efter, man lige syr skuldersømme, og så syr man lige nogle ærmer i. Nej, nej, nej. Her er vi nødt til at følge vejledningen. De har syet den op i den blå og lilla stribe, nej, super, lilla og hvidstribede skjortestof, vi har set. Plus den grønne, som var brugt til den sjove bluse med knappeffekten på ærmerne. Det er de to materialer, de har valgt den i. Den har flagermusærme, som ikke er helt langt. Jeg kunne så ikke stå for det her leopard. Der er jo igen leopard overalt. Det er sjovt, som det bare popper op her og der. Lige pludselig ud af det blå. Men det er sgu da også smart. Denne her, jeg står med forrest, er sådan en kover guld. Kan man fornemme de chancerer? Det håber jeg, man kan. Så der er altså i farven, der er den sådan metallisk, og det sorte er så mat. Så enten i den varme udgave, eller den kolde udgave, som jeg har på, som er sådan sølv og grå. Og den er virkelig sjov at lave med denne her fine snoningseffekt. Der er lidt fliseline i på belægningerne, og der er ikke andet at bare gå step by step efter vejledning, så får man en fin bluse. Jeg kunne så ikke lade være med andet end lige at lave lidt om. Jeg kan godt lide, at ærmet, at jeg kan skubbe det op, og jeg kan styre ærmet. Jeg synes nogle gange, sådan en flagermusærme kan få sådan en tut ud, når man står ned, så ligesom om den skrå vinkel, den sådan svipper. Så jeg har brugt smuk elastikken. Vores gode smuk elastik, det var egentlig nok dumt, jeg tog den med i sort, men det er jo det her bånd, hvor der er tynde elastikker trukket igennem, og så syr man lige nogle kanaler og trækker i elastikkerne. Og vupti, så har man en fin og ensartet kant på ærmet, som er dejlig elastisk. Så det er den ændring, jeg har gjort. Ellers er den i længde og det hele fuldstændig som efter bogen. Jeg skal lige vide, hvad stoffet er. Åh, gud ja. Det hedder Shiny med SH. Leo. NY. Ja. Kan du så ikke, imens lige fortælle lidt, om der skal for eller ikke for i de der kvildede veste? Det er faktisk to muligheder. Det er et godt spørgsmål, om der er for i de kvildede. Altså, de her typer kvilde, synes jeg ikke, der vil være grund til at sætte for i, for de er med inderside, så dem er der ikke grund til at for. Men mønstret har også en variation med for i, hvis man vil det, hvis det er noget andet type stof. Men kviltene er nok i sig selv, der behøver ikke at skal for i. Godt spørgsmål. Hvis I trænger til ekstra lys over land, det kommer jo nu her i disse mørke tider, så har vi fået sådan en fin, smart, lille ekstra lampe, man kan sætte på sin overlocker, eller sin symaskine, eller sin cover stitch. Og det er simpelthen bare sådan en fin, lille lampe, man monterer med velcobånd, der følger med, og kan sætte på maskinen og flytte rundt, om det skal være på den ene eller den anden maskine. Og så er den her fleksibel arm nem at flytte rundt med, så man kan pege lyset lige derhen, hvor man har brug for det. En smart lille ting at udvide et godt lys, et godt arbejdsredskab på maskinerne. Så ryger vi videre til
Havana. Og det er en af de trends, som for nylig poppet op og er blevet skrevet meget om i Elle og kostymer og hvad det nu hedder, de forskellige modeblade. Det er det der med, at vi faktisk skal have kjoler uden på bukserne. Altså vi skal have noget langt ud over bukserne. Og den her løsning er altså så sådan en helt lang vest, som man har uden på bukserne. Den er kun holdt sammen af tre knapper i hver side, og så er der en slis i nakken med en lille knap op i toppen. Der er indsnit foran, så den sidder meget stiligt og pænt og til i ærmergabene, og så er den så åben hele vejen ned. De har lavet den enten i den her Scooper Light, vi startede med at kigge på, altså den der lidt glatte sweatshirt-stof, eller i en meget smuk grøn farve her. Og det er denne her strækudgave. Bistrækken, som vi også har set i auberginefarve tidligere på aftenen. Så tyngdestof, altså stof, der falder med lidt tyngde i, er flot til den her vest Havana. Jeg kunne jo ikke lade være med at lave et hack, fordi jeg ved, jeg er for lille. Lene, du er for lille. Det hørte jeg mange gange, da jeg var lille. Men det er jeg ikke nu. Jeg kan ikke have sådan en lang en udenom min bukser. Jeg vil helt forsvinde, hvis jeg kommer ind bag ved det. Så jeg har lavet den i en kort udgave, så det bliver sådan en form for slipover. Og den har altså den samme effekt med de tre knapper, der lukker i sidesømmen, og så er siderne fuldstændig åben. Den er foret fuldstændig heroppe i toppen, og der er slis heroppe i nakken. Og det er der jo, fordi den har en lille halsudskæring. Den sidder så fint, helt glat, ikke noget, der buffler eller noget, og er smuk at bruge hen over skjorter. Stoffet hedder praline. Ja, godt. Det er en af italienerne, der også lige er kommet i dag. Og praline, jeg må jo ikke sige, hvor den kommer fra, men det kommer fra et sted, der starter med nogenlunde de samme bogstaver. Stort i modehus, internationalt modehus. Mega flot gennemvævet med de her bouclé-effekter. Nogle af dem glimter lidt, jeg ved ikke, om I kan se det. I en blanding af petrol og flaskegrøn. Flot, der er helt klart også lilla i. Der er helt klart også noget lilla, siger Lone. Og den er også drønsmart til nederdele, for eksempel, eller jakker. Virkelig flot stykke stof. Den er der fælles fodslag for, at den er flot. Ja. Og her. Hvis I kan kigge ind, så foret, det hedder noget med lærdo. Og når I kigger vores billede af lærdoforet på hjemmesiden, så ligner billedet fuldstændig løgn. Men det er fordi, der står en afsender på det her for, som vi ikke må vise online. Det vil sige, så her er altså vævet et af de her internationale modehuse navne ind i foret. Det er varer fra ypperste, ypperste hylde. Og jeg siger jer, det er en drøm at sy i de her materialer. Det er virkelig en fornøjelse. Så er det knapperne, der er lavet vores portugisiske venner. Virkelig smuk spil. De har helt, helt enkelt med hals bagpå. Flot model. Og det jeg vil sige, det var, der kunne jo være over sådan en fin hvid skjorte her. Helt klassisk hvid skjorte. Sygt efter, det var den, der hed noget med prakser. Hvis I skal have sprød, lækker skjortestof, så er det rigtig god. Og det var bladnummer det her. Er der nogen, der kan kende den? Er det 28? 27. Der har vi Odyna-skjorten i. Den har jeg lavet mange gange derfra. Den der med to forskellige ærmer og to forskellige kraver. Super fin model, og her broderet med en lille guldsmed på. Så vil jeg lige sige til Elisa, at ja, det kan godt ske, det ligner lidt et forklæde fra 40'erne, men det er lige lidt mere spitsen klasse i det stof der. Det er helt rigtigt. Det kan godt ligne et forklæde. Vi snakkede også om det. Kommer det nu til at ligne sådan en spenser forklæde? Men det er jo tilbehøret også, især at man sætter under, der ændrer det. Fordi syr du den op i rød køkkentern, så bliver den så hyggeligere på ude i køkkenet og kan være fin at lave mad i. Det er faktisk slet ikke nogen tosset idé. Ja, jo, det jeg skulle huske at sige her, det var sådan noget fint stof her med lidt glimmer i og sådan noget. Det er jo ikke vildt glad for særlig høj varme, i hvert fald ikke direkte. Og jeg strøg med mild varme, og jeg strøg, men jeg var ikke tilfreds med mine sømme. Jeg fik ikke sådan helt
strøget i bund. Men jeg kunne godt se, at jeg kunne ikke tillade mig at skrue op for varmen, fordi så ødelagde jeg de her glimmertråde. Så havde jeg jo fuldstændig glemt, nej det havde jeg ikke, men strygestykket lå lidt for langt væk fra strygejernet. Hen og have fat i det, og så kunne jeg altså gå op og sætte mit strygejern på tre prikker og på damp, lige så snart jeg havde strygestykket over. Og så fik jeg fuld value for min presning, og min søm blev fuldstændig skarp, og de blev lagt fladt ned. Men glimmertrådene blev ikke lagt fladt ned, fordi jeg havde mit strygestykke imellem. Så husk at bruge strygestykke. Det giver altså lige muligheden for at kan give lidt ekstra pres på. Skal vi ikke snart se en rabatkode? Oh, jo, det må du da gerne. Er der nogen, der kan huske rabatkoden? Det er nemlig, hvis I handler fra nu i dag til, jeg ved ikke hvad den 29. er, en eller anden dag i weekenden, det er på søndag, kl. 23.59, køber stof, eller garn, eller strikkekit, noget fra de tre kategorier, så kan I bruge koden smukt-efterår i rabatkodefeltet, og det udløser 10% rabat. Smukt med T-efterår, og det står ude i en køre, det er ligegyldigt om det er store eller små bogstaver. Ind i rabatkoden, tryk indløs, og så kommer rabatten, der står, hvad rabatten udgør. Så vil jeg gerne lige sige noget. Hvis der er nogen, der har lagt mærke til, at her er helt aller bagerst, der er der sådan en fjernsynsskærm, der står og flimrer, så er det en super flot video, vi har med alle de her Fibermode-modeller. Og hvis I kommer ind i butikken, så kommer den også til at køre bag ved vores kasseapparat. Så kom ind og se videoen derinde. Det er inspirerende at se på modellerne i bevægelse. Altså, vi er vant til at kan se dem her flat. Men her er der simpelthen en lille film om hver model, så man får rigtig godt alle detaljer med. Så kom vi til mine bukser. G-I-Z-E-H. Jeg ved ikke, hvem der har givet den. Der ved jeg ikke lige, hvor den kom. Lidt flot navn. Det er... Kan I huske Betty-bukserne fra nummer 16? Ej, hvor har vi været glade for dem og savnet dem. Og nu kommer der en afløser, der er lidt i samme kaliber. Vi har en jeans-fasong, det vil sige, at vi har runde jeans-lommer. Og vi har en ny form for sadelbag. Det vil sige, at vi har et indsnit. Nu skal jeg se, om jeg kan mærke det her. Indsnit. Står jeg rigtig lort? Prøv lige at gå to skridt frem, et skridt frem. Det er denne her. Yes. Ja. Indsnit, der ligger her på tværs, så det vil sige, at det er ikke en sadelbag, der går hele vejen over. Og det giver simpelthen fasongen her ned over lænden, så de sidder godt ind. Det er en almindelig lige talje, det er ikke en rundskåret talje, en helt almindelig ligebånd i taljen. Og så har den det der sidepanel hernede i siden. Og det sidepanel, det har lidt gulerodsbuksefasong. Og jeg, der kan huske det. Eller ballon. Ladies. Ja, ballon. Det vil sige, at sidepanelet gør sådan her. Og hvis man ikke er til det, at det runder hernede omkring knæerne, så kan man egentlig bare skære det der sidepanel mere lige til. Så på den måde kan man ændre, hvis ikke man er til, at den skal få den der lidt runde buefasson. Men heroppe sidder de altså glat og fint. Gyld, linning. Og så skal man huske, det er stumme bukser. Det havde jeg ikke lagt mærke til. Jeg må indrømme, jeg har ikke kørt den på repeaten. Han skal du gå helt hen til skal jeg gå helt hen. Jeg synes ikke, I skal se den for kort. Fordi jeg startede jo bare med, at jeg er vant til altid lige at klasse 2 cm af sådan en buksemønster. Fordi det er de altid for lange til mig. Så det gjorde jeg jo bare. Jeg havde ikke målt noget. Jeg tænkte bare, jeg havde set modellen i bogen og tænkte, de er lange. Ja, de er altså ikke helt. De er faktisk stumpede. Så de her blev sådan... lige til den korte side, men så må jeg investere mig i et par smarte efterårsstøvler, der kan passe mig til. Buksestoffet, det er petrol. Og så hedder det hvad? Jeans eller crush? Jeans eller denim, jeg kan ikke huske det. Jeans, petrol jeans. Det er sådan en klassisk denim med stræk. 82 bomuld og 15% kulstof er der i. Og så har jeg jo lige lavet et fint lille bitte broderi hernede. Jeg havde egentlig tænkt på, om jeg skulle skrive I need petrol. Fordi jeg er meget glad for petrol i det her efterår. Men så tænkte jeg også bare, puh, er der nok nogen, der kan komme efter mig med
petrol, det er noget, det er ikke grønt og omstillingsdygtigt og alt muligt andet. Så det lod vi være med. Her står bare petrol eller petrol på sådan en flot skrifttype, jeg har inde i mit MySewNet-program, der giver sådan nogle dybde bogstaver. Og så har jeg brugt min 6 mm tvillingenål med denimtråden, og det giver altså bare nogle perfekte, fuldstændig skarpe stikninger. Hvis du har en maskine, der kan tage 6 mm tvillingenål, det vil sige, at du skal have minimum 6 mm stingbredde, så er det sjovt at køre med en 100 tykkelse tvillingenål og 6 mm i bredden. Ja, og jeg skulle lige vise Fibermoods udgave af denne her, og den har sådan et pear sorbet er farven. Den er simpelthen så sart grøn-gul i fløjlen her. Det er den, de har lavet i bogen, eller i bladet. Så skal jeg fortælle jer om en anden lille nyhed hos os, og det er ham fra den her. Det er Marki. Marki, han er et markeringsredskab, simpelthen stempelkvist. Hvis I kan huske det lille posthuskontor som legetøj, vi havde som barn, så var der sådan en stempel i. Og det her, det er Marki, hvor man simpelthen får et lille typografi-sæt med masser af bogstaver. Man kan sætte ind med den medfølgende pincet, og så kan man stemple navn i tøj på medfølgende labels. På glatte flader, kommer lige et fint lille tryk her. Kan I se det her, Lone? Ja. Ja. Så direkte tryk i tøj, direkte tryk på strygebindel, eller direkte på selvklæbende labels. Alt det følger der med i sådan en pakke her fra med Marki. Stempler, label, strygebånd. Og man kan købe refil af de forskellige ting. Op til cirka 1000 stempler kan det holde til i en pakke med puden, og så kan man købe løse puder. Virkelig smart måde at få holdt styr på sine ting og sager. Og så lå den lille frække kanin her. Det er en ny ven af forfamilien. Hun fulgte med, da vi fik de her frække får hjem igen. Så da er simpelthen kommet en nyt ven i familien. En fin lille kanin i håndstrikket, lille kjole og fin dametaske og perlekæde. De er søde og skønne og sjove. Det er ikke legetøj, men man kan godt lege, gemmeleg og sådan nogle ting, når man er med ind over, men det skal ikke være til helt små børn. Så skal vi huske og vi skal lige snakke om strik, inden vi kommer til den her. Der er lige nødt til at fortælle jer om, at vi har fået det, der hedder Mode at Rowan, som er en kollektion for Rowan i smukke, afstemte farver. Og en kollektion, hvor der er lavet enkelte mønstre, så når man køber garnet, så følger mønstret gratis med. En super flot designet kollektion, hvor alt passer ind i hinanden. Der er 6 kvaliteter, og der er de samme farver i hver kvalitet. Det er virkelig et flot oplæg. Lone, hun arbejder som en hest på at få alle modellerne lagt op. I kan allerede se en stor del af det inde på vores hjemmeside, så de ligger som kit. Og der er en flot stander her i butikken. Vi har nået at strikke en mega flot hue i en chunky wool med super flotte snoninger. Og her er der også et lækkert halsteklæde. Ups. Med en fin strukturstrik. Også en super idé til en nybegynder, der skal strikke. Også godt til herre. Og jeg er lige nu ved, hvor blev dit halsteklæde egentlig af? Er det ham omkring? Jeg selv sidder og strikker denne her smuk sak i softest alpaka med det fineste bladmønster, bliver til en trøje med langærmer. Og Lone er i gang med et mega flot tørklæde med 510 masker. Starter man bare med,
Og så kæmper man så bare lige så stille og roligt igennem det flotteste hulmønster her i en alpaka hasegarn. Så meget smukke mønstre og meget smukke farver, og det hele afstemt, så det designet passer sammen. Mode at Rowan hedder det. Så skal vi... Nå, jeg har glemt at vise jer noget. Der er ikke noget nyt i Sophies scarf, andet end at nu skal vi have dem frem igen. Og have dem på igen. Det kunne være sjovt at vide, hvor mange Sophies scarf, der egentlig er blevet strikket. Men det er et tal, der ikke er til at gætte på. Men en lille udvikling af det er... Jeg tror ikke, jeg skal jeg tage det på. Det kan godt være, det larmer lidt i mikrofonen. Hvordan er det nu? Er det sådan her? Jeg skulle have drejet den halv omgang. Undskyld, hvis jeg skræller. Fordi vi har simpelthen nu fået sådan nogle små fine charms, som man lige sætter i enderne her, så man får en lille smykkeeffekt ud af sit tørklæde. Så små, søde hjerter eller blomster med små simili-sten i, som lige giver en fin tyngde til enderne. En sjov måde lige at udvikle Sophies scarf på, så det får en anden lille effekt. Charmsene er i sølv og guld. Og hvad er den sidste? Sort? Sort? Ja. Sådan oxideret mørk. Ja. Og nu skræller jeg igen. Og en anden ting med Sophies scarf. Hvis I trænger til at strikke det i... Nu falder det hele ned. I cashmere, så skal I gå ind og se vores cashmere værte. Den er stadigvæk med 25% rabat. Super lækker til Sophies scarf. Ja, og så kan jeg ikke lade være med at vise jer det her skønne barn. En herlig lille baby her i en hyggelig uld heldragt. Sådan en lille køredragt, sovedragt, barnevognsdragt, bamsedragt. Kære barn har mange navne. Det er en ny kvalitet, vi har fået i ren uld. Det er uldflis, og den er virkelig blød og lækker. Den er lukket her med skråbånd, så det er faktisk en meget nem ting at sy. Og der kommer faktisk en video i morgen. Ej, på næste fredag. Nå. Næste fredag. I er nødt til at vente til næste fredag. Du ved, hvad der kommer på i morgen, så. Nå. Den her. Den her video. Nå, denne her video kommer på i morgen, selvfølgelig. Så næste fredag kommer video med, hvordan man syr hele dragten her. Det er mini-kreamønster. Upti. Det her mini-kreamønster 10550, som den er lavet efter. Og lavet, som sagt, i det skønne uldflis. Den er jo rød. Kan I se helt herhen, Lone? Ja. Ja. Flot, dyb rød. Klassisk lysegrå meleret og i jeansblå. Og der går næsten ingenting til sådan en bitte dragt her. En 60-75 cm afhængig af, hvad størrelse man skal lave den af. Og så skal I lige se, jeg har lavet en lille detalje herinde. Jeg har sat knaphulselastik i. Fordi jeg synes ikke alt for meget bindebånd. Det er fint med det, der lukker her udvendigt. Men herinde synes jeg, det var praktisk, at det var noget elastisk. Og så er der en fin knap i. Og hvad står der på knappen? Kan I se den? Kan man se jeg den? Jeg tror, du skal en lille smule tættere på. Og så lidt tættere på. Og så drej dukken en lille bitte smule. Bunden i vejret, havde jeg nær sagt. Så. Ja, så er vi ved at være der så lidt ned igen. Og så lidt tættere på. Ja. Ej, kan I se det? Eller kan I regne det ud? Der står Made by Mormor. Ja, fordi det er min nye titel. Så derfor er det dejligt at have nogle knapper, hvor der står Made by Mormor. Der står også farmor, bedstemor, oldemor, alt muligt andet. Men nu bor jeg Made by Mormor. Så hyggelig dragt, og snart er der en video på vej. Er der spørgsmål på falderæbet? Jeg kommer lige til at se. For ellers så rejser jeg nu. Ej. Jeg skal lige huske at vise jer. Vores mega populære symaskinetasker er endelig kommet på lager igen. De har været udsolgte. Og det er den symaskinetaske, der passer til Expression-serien for Faf og
Safira og Brillant-serien fra Husqvarna, så vi er oppe i de her mellemstore symaskiner, der passer rigtig godt ned i vores transporttaske XL. Men den er lager igen. Var der flere spørgsmål, Lone? Nej, fordi så tror jeg også, at jeg er ved at være... Skal vi sige, at du har testvasket det der uldflis? Nå ja, det er rigtigt. Der kom en masse spørgsmål på uldflisen, og der står selvfølgelig fra leverandørens side, at man skal håndvaske. Og så tænkte jeg, tør vi ikke godt. Den var faktisk ikke særlig svær at sy. Så hvis den nu lige går i stykker, så kan jeg da bare sy en ny. Ej. Men jeg puttede den i på... Jeg har sådan mulighed for at sætte min uldprogram på koldere end 30. Den viser sådan en snif nu. Og så er det vigtigt, at det var uldprogram, og så er centrifugeringen fuldstændig lav. Og der skete ikke en dyt. Og jeg kan tydeligt se det, fordi der er ikke noget i skråbåndet, eller noget, der er rynker, eller noget som helst. Og jeg lagde mønstret på bagefter. Så hvis man kender sin vaskemaskine, eller også så tester man lige på en prøve først, inden man putter dragten i, så kan det altså lade sig gøre på nogle af de blandt fleste vaskemaskiner og vask på uldprogram. Ja, husk det. Der er en rabatkode. Skulle I blive fristet af noget af alt det, I har set i aften, så er det enten ind og tryk på tasterne, eller allerhelst for jer, der bor i nærheden, eller kommer forbi, kom ind til os. Vi elsker at få besøg af jer. Husk nu vores parkeringsplads lige overfor, der er en times gratis parkering. Og følg med på vores aktiviteter med, hvad der sker her i butikken af kurser og så videre, og Lone har fingrene op. Det er jo fordi, at jeg kan se lige bag ved dig, der sidder der sådan et skilt nede på den nederste maskine. Nå ja, så skal man dame også være hurtig, ja. Ja, kampagnemodellen. Ups. Kampagnemodellen er netop Expressen, som jeg nævnte, som passer ned i tasken. Den løber her frem til 1. oktober, eller 30. september er det jo. Expressen 710 er med 10% rabat resten af september måned. Fantastisk maskine. Ja, så tror jeg, at I skal få fri, så I kan komme ind og kigge på symaskinen, af den lidt, kigge efter den der usynlige oplægningstråd, og så ellers bare få en masse god energi til at komme i gang med at sy og strikke, fordi vi leverer kun gode nyheder herfra. Rigtig god aften alle sammen.